Hej, mit navn er Nikolaj Andersen, og jeg søger stillingen som producer trainee. Og ja, hvordan skal man lige starte med det hele her? Jeg har arbejdet en del med skuespil her inden for de senere år, og med det der har jeg egentlig fået mere indblik i, hvordan det også er at så se folk, der arbejder bag kameraet, og egentlig få den større interesse i, og så være med til at hjælpe til med at koordinere tingene, sørge for, at det bliver bedre gjort, er der økonomi til tingene, alle de her ting her, som der egentlig hele tiden skal tage stilling til, og ikke bare kun, hvordan får vi historien til fortalt, men hvordan får vi egentlig historien til at leve, ved at kunne stille alle de her ting til rådighed. Og synes, at det er virkelig, virkelig spændende med det, som man kan gøre som producer. Så det er derfor, da jeg så jeres stilling her, der tænkte jeg, det bliver jeg nødt til simpelthen at prøve at søge. Og jeg håber, at jeg hører tilbage fra jer. Så mange tak.